Nå, der var de. Jeg har tændt op. Så kom der over ind. De ved jo, hvor døren er. Og ja, forresten, hvis de møder en ung studerende på vejen, så vis ham herned. Ja, han er førstgangsvåger og ikke så vant med universitetet. Hey, undskyld. Ja. Er du ikke Mads? Jo. Matematiklærer? Jo. Jeg er Bjarne, altså den nye biologilærer. Ja. Det er jo rigtig hyggeligt at møde dig. I lige måde. Ja. Jeg skal lige høre, det er forfærdeligt. Altså med min tidligere biologilærer. Ja. Kendte du ham godt? Ja. Det gjorde jeg. Ja, forfærdeligt. Jeg hørte at det var en hvad er det, grufuld. Grusom død. Ja, det var det. Han hed Ivan. Er det ikke rigtigt? Jo. Hallo. Du der. Dig, den nye. Mig? Ja, jeg er dig. Var det Frederikke, du hed? Ja, det er Frederikke. De der metalstænger. Vi skal ikke bruge dem til noget. Så de skal bare ud. De skal ud bagved. Okay. Hej Frederik. Ja. Jeg har en ekstra lampe her, som skal monteres op på lysbommen deroppe. Du kan bruge stigen der. Skud. Derop. Ja, jeg skal bare ud stigen. Okay. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Før i tiden havde jeg fyret jer alle sammen. I kalder jer selv for softwareudviklere. I kalder jer for programmører. Se på den case. Hvad fanden skal det forestille? Jeg taber fucking penge her. Den her rapport er altså fra sidste år. Hvad? Hvem har lagt det her på mit bord? Jamen, hvor er farmor henne? Hun gik. Hvorhen? Det ved jeg ikke, måske den vej. Jo, hej, hvor det går. Skide, skide skægt det her. Farmor! Mor! Farmor! Lone! Hvor fanden er hun henne? Jeg ved ikke, altså hvor hun gået hen den her gang. Jeg ved det ikke. Altså, man kan jo ikke regne med hende. Jeg kan ikke forstå det. Altså, hun var jo lige her ved siden af. Stadig ikke noget svar. Så jeg er sikker på, at hun har sin telefon med. Jeg tror, vi skal have noget hjælp. Jeg kan ikke finde hende alene. Nej. Nej, du er nok ret. Jeg ringer efter politiet. Jeg er homoseksuel. Hvad er du? Jeg er homoseksuel. Nej. Nej, det er du ikke. Det kan du kraftedeme ikke mene! Hvad fanden bilder du dig ind?
sidder her i vores hjem og siger, at du er bøsse. Ja. Jeg har kraftedeme ikke en søn, der er bøsse. Ud. Ud af mit fucking hjem nu. Ud. Hvad er det? Ud af mit hjem. Kom. Ud af mit hjem. Ud af mit hjem nu. Det kan du ikke. Ud af mit hjem nu. Klar. Alex. I hovederne. Og så kommer den her dame. Hun virker helt normalt, sådan pæn i tøjet. Hun havde et flot CV af det der. Men hun snakkede simpelthen sådan her. Det var så skørt. Hun råbte under hele samtalen. Louise og jeg kiggede bare på hinanden. Og så bagefter, så gjorde vi bare sådan her. Det skal virkelig også håndtere mange slags folk til sådan en samtale også. Tell me about it. Mor, hvor er du ikke kaldet? Har du ikke fortalt hende det? Vent lidt. Jamen, du sagde... Ja. Jeg skal nok sige det til hende, men vent lidt. Så. Tak skal du. Kan du huske, da vi lånte det der sommerhus i Kandestederne? Ja. Og vi så solen gå ned over havet hver aften. Var det ikke også der var en et vaffeljern? Åh, oh, jo. Jeg tror aldrig, jeg har spist så mange vafler. Ja, du lavede det ikke. Jeg har været på arbejde. Og bagefter. Alex. Hvad er der med jer to? Ikke noget. Far vil gerne fortælle noget. Nej, det tror jeg ikke. Mor, far han... For helvede. Kom. Undskyld. Kom, vi skal have noget under. Alex, gå lige ud og hente. Vi skal stå. Snart at sælge hele tiden. Så er vi ved vejs ende af min lille præsentation. Og jeg håber, at I kunne lide, hvad I så. Der findes ikke små roller, kun små skuespillere. Sagt så sandt, at vores folkekære skuespiller Ib Schønberg, og selvom det er mange, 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 mange år siden, så gælder det stadig. Det er i hvert fald det motto, som jeg personligt lever efter. Jeg har udover det viste klip også arbejdet en del som statist på blandt andet Herrens Veje, Klovn, Søs og Kirstens Show, Far til 4. Jeg elsker hver en rolle. Jeg elsker hver en oplevelse og hver en udfordring, som en rolle bærer med sig. Hvis I eventuelt kan bruge mig på en af jeres produktioner, eller bare vil vide mere om mig, så er I meget, meget velkommen til at kontakte mig, eller tage et kig ind på min hjemmeside, lars-rasmussen.com, hvor der er yderligere billeder og CV og links fra tidligere produktioner. Jeg håber på at høre fra jer. Fortsæt god dag. Hej.